Yes, what's up her? Det her det er en planlagt video, som betyder, at jeg har lavet den en dag før, eller nogle ting før, men det her det er en planlagt video, så den ryger ud, men det er på grund af, at jeg skal på ferie. Og når jeg skal på ferie, det er med mor, så ved vi det, så min mor er hjemme. Ja, hvor jeg bor. Så er der ikke sådan noget, jeg vil stadig lave videoer og alt muligt, men det vil ikke være sådan, der lige er blevet lavet på den dag, den kommer ud. Men det er også bare sådan en lille test, om det er rigtigt sådan, det virker. Men ellers, nu spoler vi frem til den dag, den kommer ud, og det er sådan i morgen nu. Det er den her dag, og det er mandag i morgen. Så vi siger, det er mandag nu. Hvad så der, YouTube? Jeg har været i skole i dag, og det var en glimrende dag. Og glimrende dag. Det var en glimrende dag. Men jeg hygger mig lidt med det er faktisk Kondi. Men undskyld, det ikke er sådan i god kvalitet. Det er ikke på grund af, jeg vil sagtens gerne give god kvalitet YouTube, men det er bare mega irriterende lige nu. På grund af min Windows Live Moonmaker. Det er så irriterende for grund af, det fryser helt i billederne, når jeg lægger dem ud. Som Skype sjov, som jeg har lagt ud. Der er det også sket. Lige gå ind og tjekke. Men så har jeg også fået thumbnails. Den her første thumbnail, jeg havde det var bare en test på den der Skype show. Ellers har jeg fået lavet den der thumbnail hurtigt nok til partner videoen. Og så alle mine intro vil der være den der thumbnail på, eller ikke alle måske. Så Black Ops 2 med Gusta, det var også nogle af de første. Og den der intro, og så Minecraft, det var også det, jeg ville putte på. Men det var også faktisk det, jeg skulle lave med videoen var, der er ikke, jeg har nok set den der Faction episode. Det er mange, der har sikkert. Og single play Minecraft, det er desværre helt over med mig, vil jeg bare sige. Jeg spiller stadig Minecraft, og det kører perfekt, men det fucker bare op. Nogle gange fryser det bare helt, og derfor vil jeg ikke lige lade jer se en video, hvor det bare fryser. Og så er det Faction, da vi ikke havde optaget noget tid, og så en dag, hvor vi var derinde, og så bare uden at have filmet, så var det, at der var kommet en og griefede os. Så det var heller ikke så sjovt, og jeg glemte altid at få... Jeg har altid glemt at få sige... Jeg har altid glemt at sige det. Jeg skal lige huske at gøre det der. Så er det ikke sket. Og det er det, jeg hele tiden skal huske, at det skal ske, når jeg laver det. Så derfor vil jeg meget undskylde til jer. Men jeg er glad for, at så hurtigt det går. Allerede partner. Det er fucking fedt. Så tak til alle jer, der har subscribet mig. Eller bare set mine videoer. Eller bare liket dem her. Set dem. Eller hørt om min kanal. Det er så dejligt. Jeg har været mega positiv i dag. Og det passer bare godt, at det lige skulle være her, jeg blev partner. Så kunne jeg bare sidde selv og planlægge videoerne. Det er jo lige så sjovt af det. Når jeg rejser en hel uge til Egypten. So you know that. Og så er det ikke sjovt egentlig. Så bliver man ligesom, jeg åndser på sku. Han ligger og flytte nogle videoer, og det har han ikke gjort i en hel uge. Han kan sgu ikke lide. Men så tænker jeg nok, Alexander, det var sgu da, der lige der skrev, Primitive. Jeg skal lige til filmer. Men det er Techno Gameplays. Men det er bare så fedt, man. Det går så hurtigt. Det er så fucking vildt. Men altså har jeg ikke gjort noget specielt, end bare været positiv, for det passer bare godt. Men det er jo 6 dage siden, jeg lagde Skype show ud, og så en time siden, jeg lagde partner ud. Men jeg har også allerede 37 subscribers. Det er fucking vildt, synes jeg. Det vil jeg i hvert fald sige. Jeg er mega glad for det, alle dem, der har subscribet derude.
Men det skal sgu ikke blive sådan en skide lang video. Nu har jeg over 5 minutter. Så jeg synes, det skal vi ses en anden gang. Husk snart til at subscribe heroppe. Eller er det dernede? Det tror jeg nok, det er dernede. Og så kan jeg altid like videoen. Fuck min beep. At mine store knirker. Så kan jeg altid like videoerne. Skriv en kommentar. Hvis I ikke har nogen account, så synes jeg, I skal lave en på YouTube. Måske begynde også at lave en YouTube-video, hvis jeg har et kamera. Eller I kan finde et program, køre med. Men det er for... Kvaliteten er ikke så god, men det er for grund af... Det er fra webcam, til at få en ny webcam. Jeg tror nok, det er det, jeg kommer sport til. Jo, det er det. Ellers vil kvaliteten blive lavet om. Og det vil blive meget bedre, så at det... Men så er det meget derfra at sige en sick YouTube. Wait a second.